I den her video her, der skal det handle om at lære at strikke patentmasken, patentret. Det her, det er jo så en basisvideo for virkelig nybegynder inden for patentstrik. Jeg vil sige, at den egner sig ikke specifikt til nybegynder i strik. Der er patentstrik lige et skridt videre, hvor man lige har strikket et stykke tid. Men du behøver ikke at have gjort andet end faktisk at strikke ret strik, når det er, at du skal strikke patentret i patentret. Der behøver du slet ikke at kunne strikke vrang. Så lad os hoppe over, så skal jeg vise dig, hvordan. Jeg har slået 21 masker op. Altså 21 masker. Et ulige antal masker. Og så har jeg strikket 3 pinde ret efterfølgende. Og det skal du normalvis ikke, når du strikker patent. Det her, det er bare for ligesom at have en base at gå i gang på. Og vi kommer også til at have 2 masker herude siden, der er kantmasker. Det her, det er en strikkeprøve. Normalvis, når du strikker patent, vil du heller ikke have de her kantmasker herude. Men det er for, at du virkelig kan se, hvad det er, du laver. Det her, det er altså et træningsprodukt. Men lad os dykke ned i det. Sådan her. Jeg har 2 kantmasker i hver side. Så jeg strikker bare 2 helt almindelige retmasker. Og så for at kunne huske, at det er kantmasker, kan det være en fordel og sætte en markør op på pinden. Det er ikke nødvendigt overhovedet. Mange kan sagtens se det alligevel. Og så skal vi jo så i gang. Og den første maske her, den skal vi give et omslag, samtidig med at vi løfter den løs af. Så jeg tager garnet foran pinden, løfter masken løs af, sådan der. Så har vi et omslag og en maske, der er løftet løs af. Så strikker jeg den næste ret. Og den første pind her, det er en opsætningspind. Fordi du kan se, der er ikke nogen af maskerne, der er gjort til patentmasker endnu. Vi gentager simpelthen det der med at slå garnet om pinden og løfte løs af. En ret. Slå garnet om pinden og løft løs af. En ret. Nu vil jeg lige vise her. Det jeg gør, når jeg slår om, det er, at jeg slår nedenom pinden, og så holder jeg omslaget med min pegefinger, samtidig med, at jeg løfter en maske løs af, tager den over, holder også den med min pegefinger, og så strikker jeg retmasken for at være sikker på, at jeg ligesom kan holde på mit omslag, så det ikke falder af. Slå om, løs af, en ret. Slå om, løs af, en ret. Slå om, løs af en ret. Slå om, løs af en ret. Slå om, løs af. Og så kommer de 2 kantmasker her. Så jeg sætter min markør, holder på mit omslag og strikker 2 ret. 1, 2. Sådan her. Så har vi lavet vores opsætningspind. Så vender vi arbejdet. Godt. Vores kantmasker, dem strikker vi ret. Sådan der. Flytter markøren. Og nu er vi her. Nu har vi vores patentmaske. Patentmasken, det er den her maske, der har et omslag. Og der strikker vi omslaget og masken sammen, som om de var en maske. Så er der en maske her, der ikke har noget omslag. Den skal have et omslag nu, så vi siger slå om. Løs af. Så strikker vi. Patentret hedder det her. Slå om, løs af, patentret, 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 slå om, løs af. Patent ret. Slå om, løs af. Patent ret. Sådan der. Flytter vores markør 2 ret. Det er vores kantmasker. Så vender jeg det hele en gang til. Patent basis, hvor man både lærer patent ret og patent vrang. Og man lærer at tage ind og tage ud. Og ja, meget mere.
strikke tofarvet patent, strikke patent med snoninger og patent med mønstre. Det er noget, du kan lære i mit 14-dages online patentkursus. Og det har jeg lige linket til her under videoen. Det her, det er virkelig basic. Nu er vi nået til den næste pind her, og man kan se, det ligner ikke noget nu. Det ligner ikke rigtig noget. Man kan ikke se, hvad man strikker endnu. Og sådan er det med patent. Det er nemlig sådan med patent, at når du har strikket en pind, har du i virkeligheden kun strikket en halv pind. Og det har du jo, fordi du strikker kun den ene maske, mens den anden maske, den løfter du løs af. Se her, slå om, løs af. Den bliver ikke strikket. Så strikker vi den næste. Slå om, løs af. Den blev ikke strikket. Så strikker vi den næste. Sådan der. Slå om, løs af. Den blev ikke strikket. Og så strikker vi den næste. Vi strikker jo kun hver anden maske. Og fordi vi kun strikker hver anden maske på pinden, så skal vi strikke to pinde, før vi har strikket en pind. For før har vi ikke strikket alle maskerne. Og det er også det, der gør, at patentstrik, det går lidt langsomt. Jeg ved ikke, om jeg synes, det går langsomt, for man slipper jo for eksempel for rang, i hvert fald hvis man strikker patentbasis som her. Hvis du nu tænker, og jeg vil bare gerne have min strikkeprøve, den bliver til noget. Der tippede jeg lidt mere, det beklager jeg. Så kan man slå 10 masker mere op. Skift garnet ud til et bomuldsgarn, et tykt bomuldsgarn, og så strikke på pin 3. Og så kan du strikke en klud, der har den her rillekant, og så strikke patent indvendigt. Patentklude, de er super gode i køkkenet. Og så strikker du bare til du har et kvadrat, og strikker to riller og lukker af. Sådan her. Nu strikker jeg lige lidt her. Nu strikker jeg lige et par pinde, sådan så du kan se, hvordan det ser ud. Og det jeg gør, det er jo bare, at jeg hele tiden kigger på mit strik. Den maske, der ikke har et omslag, den skal have et omslag og løftes løs af. Den maske, der har et omslag, den skal strikkes sammen med omslaget. Patentret er utrolig let. Altså, det er jo lettere end at strikke eksempelvis perlestrik, hvor det kan være svært, hvor man skal se masken, hvad det man skal gøre. Her der skal man se på masken på pinden. Det er utrolig nemt. Den har ikke noget omslag. Ergo skal den have. Den har et omslag. Den skal strikkes. Den har ikke noget omslag. Den skal løftes løs af med omslag. Den har. Den skal strikkes. Sådan der. Nu strikker jeg lige et par pinde, sådan så du kan se, hvordan det ser ud. Du kan se her, nu begynder det at ligne noget. Det ligner jo lidt en ribstrik, og hvis du gerne vil vide lidt mere om, hvad er patentstrik, så har jeg linket til det i den lille video her, eller under videoen. Så prøv nu at se her, hvordan det står sprødt frem, teksturen her. Og det gør den altså hovedsageligt, fordi jeg strikker i et 100% uldgarn. Jeg har valgt Peruvian Highland Wool fra Filgolana. Og så strikker jeg på en pind, der er tyndere end det garnet anbefaler. Jeg strikker på en pind 4. Og hvis du nu strikker løs, så kan det være, at du skal helt ned på en 3,5. Og hvis du strikker super stram, så kan det være, at du skal strikke på pind 4,5. Men patentstrik, det skal altså, for det står sådan tydeligt frem som her, så skal det strikkes 1-2 pinde mindre. Altså på en tyndere pind, end det du normalvis vil strikke på. Hvis jeg strikkede glat strik på den her pind her, så ville det måske kun fylde her til, altså det her. Men fordi at patentstrik er sådan noget, der giver sig ret meget, så vokser det og er noget større i bredden og mere luftigt. Og det er det jo på grund af de her omslag. Og se lige det omslagene, der laver det her lækre her på vrangsiden. Så det er vores vrangmaske i virkeligheden det her, og vores retmaske. Sådan der. Jeg håber du kunne lide den her video her. Glem ikke at give den en tommel op. Og så vil jeg også lige sige, her der linker jeg til min playliste om patentstrik, hvor der er meget mere om patentstrik. Og så har jeg jo 2 patentstrikkekurser, dem har jeg linket til herunder. Tak for at du så med.